Hej, jeg har i dag valgt at lave et lidt anderledes form for portfolieopslag via den her video. Det er i dag den 18. februar, og vi havde drama i 3. modul i dag, hvor vi startede ud med absurd teater. Vi startede med at lave en brainstorm med en partner, hvor vi skrev stikker ned omkring, hvad vi havde læst i dag, og hvad vi vidste om det absurde teater. Derefter skulle samme partner fortælle, i det her tilfælde mig, fortælle alt om, hvad min partner vidste omkring det absurde teater. Og så skulle jeg koncentrere mig om det og fortælle det videre til en anden kammerat, hvad min partner lige havde sagt. Det var en øvelse i både dels koncentration omkring, hvad min kammerat havde sagt, og skildring mellem, hvad jeg selv ved, og hvad hun rent faktisk havde fortalt, sådan så jeg kunne fortælle det videre, hun havde sagt, og ikke bare det, jeg selv vidste. Derefter skulle vi lave en skriveøvelse, en skriftlig øvelse, hvor vi skulle forestille os, at vi skrev et brev til en 9-årig, der gik i 3. klasse, eller vi skulle skrive en historie, et forlæg til en 9. klasse, som skulle vide, hvad absurd teater var, med farver, og der skulle ikke, altså det skulle være pædagogisk og nemt at forstå. Det var for mig en øvelse i at få det stemplet ind i hjernen, hvad er det her foregår, eller handler om, og gå ud på, og samtidig få det sådan fortalt sig selv på en pædagogisk måde et eller andet sted, og så var jeg helt sikker på, at man havde forstået det rigtigt, og det ikke bare var en masse fine, svære ord, der stod i en bog, men det rent faktisk var noget, du forstod og kunne forklare til nogle andre og formidle videre. Vigtig øvelse, helt klart. Derefter havde vi blandt andet en øvelse, hvor der blev stillet en stol. Vi lagde en stol midt i lokalet, hvor vi så i grupper skulle en og en spille, at vi aldrig havde set det her objekt før, vi anede ikke, hvad det var, hvad det skulle bruges til, og vi måtte selv beslutte, hvad det egentlig var i stykket, eller i scenariet. Men nonverbal, hvilket vil sige, at man var nødt til at bruge sit kropssprog og sin mimik til sådan, hvad var det, og undersøge det, og ligesom give publikum følelsen af et undersøgende menneske, men uden at bruge ord. Og derefter også give dem følelsen af, hvad det egentlig var, man havde fundet. Også super god øvelse i koncentrationen og i stemningsskab, at skabe stemning uden at bruge ord, men bare bruge kroppen og stemningen, ligesom i det absurde teater, hvor der ikke er brug for særlig mange replikker. Det var ligesom hovedtemaet for de praktiske øvelser i dag. Derudover havde vi en øvelse, hvor der var stablet, eller vi havde sat 4 stole op, og forreste mand skulle på linje, forreste mand skulle udtrykke en følelse med lav mimik, eller sådan rimelig neutralt. Næste skulle gøre det lidt mere sådan karikeret, tredje skulle gøre det endnu mere karikeret, og sidste skulle gøre det helt overdrevet op at køre. Det var så glæde og vrede, der blev valgt henholdsvis. Jeg var publikum til begge scenarier, og det var for mig helt vildt spændende at observere, hvad det var, altså hvor stor en forskel det gjorde, at det ikke bare lige meget, om man sidder sådan her, eller man sidder sådan her og har det helt vildt trist, fordi at det er det, der gør stemning, og især når du ikke må bruge replikker, så er det det, der skaber historien, og det er det, der gør forskellen på en scene. Det var vigtigt for mig, og det var vigtigt at se og blive gjort opmærksom på. Derudover med hensyn til stemningsskabende, der havde vi en øvelse, hvor vi havde en bagerjomfru, et scenarie, hvor der var en bagerjomfru og en kunde. Kunden havde købt noget brød, og var så kommet hjem, havde fundet et gebis i det her brød, igen lidt absurd, og var så kommet tilbage for at brokke sig. Men kunden måtte ikke brokke sig med ord, men måtte brokke sig med tal. Hvilket vil sige, at man igen var nødt til at bruge stemmelarmimikken og kropssproget til at forklare, okay, jeg er utilfreds, og jeg vil have noget nyt brød, eller hvad man nu, hvilket scenarie man nu ville tage. Og så kunne man så gøre det så op til de enkelte, og hvorvidt det skulle være, hvorvidt ekspedienten ville reagere overdrevet, eller mere minimalistisk. Super fed øvelse. Alle måtte kun snakke tal, hvilket igen gjorde det vigtigt, at man udtrykte sig med kropssprog og med mimikken og med stemning i det hele taget, stemningsspredelse. Ja, dejligt modul, fortalt på 5 minutter. Ja, vi ses. Hej.